Jeg hedder Claus, og jeg underviser her på A2B i Aarhus. For alle vil det fra starten af være uoverskueligt at skulle lære et nyt sprog. Men det er interessant at se, hvor meget og hvor hurtigt kandidaterne lærer. Jeg siger altid til dem, husk tilbage på den første gang, du mødte op, hvor lidt du kunne. Og nu, måske kun 3 måneder efter, kan du faktisk rigtig meget. Mange bliver overrasket over, hvor meget de faktisk lærer på relativt kort tid. De vil kunne fortælle om deres familie, deres bolig, deres studie, deres arbejde. Og senere vil de blive rigtig dygtige til også at kunne diskutere samfundsrelevante emner. Man kan også som kandidat stifte nye venskaber, og det ser vi ret ofte. Det kan jo være relativt ensomt at komme til et nyt land, hvor ens sociale netværk er meget lille. Men det at se kandidaterne knytte venskaber med hinanden er faktisk også en meget stor fornøjelse som underviser. Hvis du er ny i Danmark, så er det bare med at komme i gang med at lære sproget. Der er så mange fantastiske ting, man kan bruge sproget til.